Det bedste i hele verden er at se min mest sete video. Det gør mig så glad, at næsten 1 million har givet at se det her. Og jeg undrer mig hver gang, hvorfor fanden folk gider at se mig ret rundt og filme min søsters 3-års fødselsdag. Egentlig ikke, jeg er ret ligeglad. Der findes også videoer af katte med 40 millioner visninger. Ej, folk kommenterer stadig videoen. Det var da mærkeligt. Tror de, at jeg sidder og læser mine kommentarer på mine old gamle videoer? Naja har forandret sig meget. Naja dengang. Og så Naja nu. That forskel dog. Hvad mener de? Har Naja forandret sig? Det er på tide, at jeg går i dybden med det her. Det ser ud til, at folk er frustreret over den her situation, så jeg må grave helt dybt ned i den her sag. Det bliver jeg vist nødt til. Okay, det her det er nutid. Jeg kan se, hvad I mener. Hun får flere sponsorater end mig, men det er ikke det eneste. Det værste? Ja, men ikke det eneste. Det er sådan en powerbank, og så får man en her selfie-stang. Jeg har masser af selfie-stang. Det er som om, at hun kan snakke. Hvad der sket? Hun plejer ikke at kunne snakke. Fortæl først, hvad du har fået i fødselsdagsgave. Jeg har fået en fødselsdagsgave. Hun plejer at være en lille tosse, der kunne finde på at gå ind i et glasvindue, fordi hun troede, hun kunne gå igennem det. Hej Kasper! Hvem er det? Naja. Nå, hej. Hej Naja. Du er min bedste YouTuber. Hun plejer at tro, at den, hun snakker i telefon med, er Hussein. Så kan du lige vise mig. Tulle, du kan vise Leila det. Hvad så Leila kommer ud og ser det? Hendes hjerne er blevet større. Hendes krop er dog ikke blevet større. Hun er stadig en lille gnom, der render rundt. Der er mere endnu. Hun har flere subs end Max. Det er så ikke en forandring. Jeg havde bare lige lyst til at sige det til Max, inden I kunne høre det igen. Hun har endda fået en stor filmrolle i Far til 4. Hun får tonsvis af visninger. Hun klarer det fandme godt af en lille pige at være. Hvordan kan det ske, at hun går fra det her til det her? Jeg synes, det er voldsvært at se, hvorfor at hun har forandret sig så meget. Men jeg giver ikke op. Jeg må finde svaret. Hvorfor udvikler vi os? Okay, det her det giver et klart billede til mig. Man starter som en abe, og så bliver man til en dinosaur, tror jeg. Jeg ved ikke helt, hvad det der er. Og så bliver man til Kjeld fra Olsenbanden. Og til sidst bliver man et fuldvoksent, klogt menneske. Det giver mening. Men kan vide, hvordan Max blev til en hjemløs abe, der bor i en skraldespand? Evolution er, at vi prøver at være optimale i forhold til de omgivelser, vi lever i. Når omgivelserne ændrer, så bliver vi også nødt til at ændre os. Alle arter udvikler sig. Alle forandringer er bare ikke til at få øje på. Immunforsvaret er eksempel på noget, der er konstant i udvikling. Tamgeden er et husdyr. Hov, det var forkert hjemmeside. Hvad sker der her? Mine damer og herrer, jeg har nu fundet en konklusion på alle jeres spørgsmål. Jeg har fundet svaret, som I alle har ledt efter i evigheder. Min søster er simpelthen blevet ældre.